Jeg vil lige prøve at vise, hvordan man kan gå til at regne en af de gamle eksamensopgaver. Og udgangspunktet for det her, det er sættet fra eksamen i 2011, den 4. januar. Og jeg tænkte mig at tage hele opgaven, kopiere den, og så flytte over et nyt dokument i Mathematica. Og så ellers bare fortælle, jamen, hvordan vil jeg løse den hele vejen igennem. Så vi laver lige et nyt dokument. Og så kan jeg sætte den her, og det er så faktisk forkert ud. Jeg skal lige have det ind som et tekstfelt, hvis det der kan lykkes. Den der ville jeg gerne have kopieret. Så langt så godt. Så ser det nemlig fornuftigt ud, og nu skal jeg lige have det gjort lidt større, så man kan se, hvad der egentlig sker. Så det første, jeg har heroppe, det kan jeg bare kalde opgaven. Det kan jeg give en eller anden passende opskrift, fordi så har jeg et sted, hvor at jeg har min forståelse af, hvad opgaven går ud på, og hvordan jeg har læst den. Så kan jeg samle beregninger i et nyt underpunkt, og til sidst så kan jeg så skrive besvarelser. Vi holder os lige til dem der. Og så opgave 1. Starter vi med. Og så kan vi prøve at starte med at læse opgaven og prøve at finde ud af, jamen, hvad går det her egentlig ud på. Udgangspunktet er, at vi ser på bevægelsen af en partikel. Vi får at vide, at bevægelsen af en partikel med en given masse følger en eller anden parameterfremstilling, hvor positionen af x er givet ved det udtryk her, og positionen af y er givet ved det udtryk her, noget med sinus og cosinus. Og vi får også at vide, at der er et tidsinterval, hvor den her parameterfremstilling gælder indenfor. Desuden får vi at vide, at x og y, de alle, begge to bliver målt i meter, og tiden er målt i sekunder. Så langt så godt. Så kan vi så begynde at se, om vi kan løse de enkelte delopgaver. Så nu kopierer jeg lige de enkelte delopgaver herned, og så får jeg lige markeret det som kommentar i Mathematica. Det kan gøre med sådan parentes stjerne, stjerne parentes. Og så kan jeg nemlig sige, jamen det der hører under opgave A, delopgave A, jamen der kan jeg have beregningerne her. Og det jeg gerne vil starte med, jamen det er at taste de to udtryk ind som nye funktioner. Jeg kan kalde den x og t og y og t, eller for at undgå navneforvirring, så kalder jeg dem lige fx og t. Nu fik jeg da været helt rodet ind. Så vi definerer en ny funktion fx af t, som hedder noget med 13 cosinus til pi gange t delt med 6 plus 3 cosinus pi gange t delt med 2. Så langt så godt. Og tilsvarende kan vi lave en funktion fy af t, som er givet ved 7 gange sinus til pi t delt med 6 og 3 sinus til pi t delt med 2. Så har vi tastet de to udtryk her ind og har lidt ved at anvende dem senere hen. Så langt så godt. Vi kan lige se, om den læser det nogenlunde ens. Og umiddelbart kan vi se, at de udtryk, der står her, det passer godt med det her og tilsvarende udtryk nedenunder. Så indtil videre har vi ikke tastet forkert. Så det næste, vi bliver bedt om, det er, at vi skal tegne banekurven. Det kan vi gøre ved hjælp af et parametrisk plot, eller parameterplot. Så parametric plot. Og så skal vi have plottet f af x af t og f y af t. Og så skal vi have angivet, hvilket tidsinterval vi skal plotte over.
Og det er så variablen t, der skal gå fra minus 6 til 6. Og så skulle jeg egentlig gerne have plottet hernede. Det ser sådan her ud. Men inden vi kan aflevere det, så skal vi lige gøre nogle ekstra ting ved det. For eksempel få akserne til at blive lige store. Sådan at et spring på y-aksen svarer til et spring på x-aksen. Det kan vi klare ved at sige aspect ratio automatic. Det var så cirka det, den havde i forvejen, så der har vi ikke ændret meget. Og så er der, så kan jeg sige axis label på, hvor jeg kan sige, at ud af x-aksen, eller den første aksen, det er x-aksen, hvor vi måler i meter, og den anden, det er y-aksen, hvor vi også måler i meter. Og så har vi efterhånden fået sat de ting, vi skal have på plottet, og vi kan køre videre til næste opgave. Så nu har vi tegnet banekurven, og vi har taget højde for alt det, vi har fået i opgaven. Så næste del, så skal finde hastighed, acceleration og størrelsen af kraften til et givet tidspunkt. Så det kan vi prøve at se på hernede i spørgsmålet. Så først så vil jeg prøve at definere en størrelse, der hedder position. Der er egentlig bare de rå positioner til et givet tidspunkt. Sådan her. Og så kan vi definere hastighed som den første afledte af den. Hastighed, acceleration og størrelsen. Ja. Når jeg skal finde hastigheden, så skal jeg bruge den første afledte. Så det er det, vi har her. Så skal vi lige se, om vi skal sætte t til at være 1 på det her tidspunkt. Og så slutter vi af med accelerationen, der er den dobbeltafledte. Sådan. Og alle de størrelser her, de er jo sådan lidt svære at forholde sig til, hvor er 13 kvadratrod 3 og så videre. Så vi laver lige om til numeriske værdier. Så har vi, at i det her punkt 11, 6 sådan cirka. Altså herude af. Der bevæger vi os i en retning, der hedder minus 8,3. Det vil sige, punktet herude vil vi bevæge os 8 ud i den her akse og 3 op ad y-aksen. Og det passer cirka med den retning, jeg prøver at skitsere herop. Så umiddelbart så giver regningerne eller beregninger nogenlunde mening. Så nu kan vi hive dem ud til senere. Der er også en anden ting, vi kan tage højde for. Det var, at vi skulle bestemme størrelsen af kraften. Og kraften, det er lige med masse gange accelerationen. Og accelerationen har vi givet fra før. Oh, den har lavet et eller andet. Den har prøvet at drille mig på en eller anden måde. Og massen var 5 kilo, hvis jeg husker ret. Vi skal lige op. Nej, det var 3 kilo. Lige med at få skrevet ting rigtigt ind. Fordi det jeg har styr på nu, det er, at jeg har hastigheden til det tidspunkt, vi skal se på, og jeg har accelerationen. Og for at finde kraften på det, jamen, så skal jeg så gange accelerationen med massen. Og så står der faktisk, at vi skal finde størrelsen af kraften. Så derfor skriver jeg lige ups herind. Og nå, det ved den. Her. Mm-hmm.
Nå, hvordan er det, jeg finder størrelsen af sådan en? Jeg skal lige finde et eller andet med længden af en vektor. Fordi den hedder norm. Så får jeg, at den samlede størrelse af kraften, den skal gerne være lidt større end de to komponenter af kraften, der er givet hernede. Så minus 9 og minus 25. Så den skal være lidt større end minus 25, fordi man bruger Pythagoras til at komme herfra, og så for værdien hernede. Så nu har vi også størrelsen af kraften. Så kan jeg lige sørge for, at vi kun ser det, vi reelt skal bruge i besvarelsen. Så langt, så godt. Så nåede vi til næste delopgave med at bestemme banekurvens længde. Den kan vi løse ved hjælp af et integral. Så vi kan sige en integrate. Og lad os bare prøve at se, om vi kan få styr på det. Det vi skal integrere over her, det er hastigheden i x i anden plus hastigheden i y i anden. Og så skal vi gøre over det hele det tidsinterval, som bevægelsen drejer sig over. Og det er det, jeg har skrevet op her. Og så får vi at vide, at den samlede længde af banekurven er 82 meter. Og vi kan jo starte med at komme op og sammenligne med det, vi kan se her på figuren. Umiddelbart kan jeg se, at vi går fra cirka minus 15 til plus 15. Det vil sige, at der er en afstand på 30 herfra og hertil. Vi kører tilbage igen. Det er på 60, og så krummer den lidt undervejs, så den er nok lidt længere end 60. Så vi får en værdi på 82. Det stemmer nogenlunde overens med det. Og så det sidste. Vi skal prøve at se på, det er, hvornår og i hvilket punkt i banen er partiklen tættest på det her punkt. Og den måde, jeg kunne forestille mig, at man kunne løse den på, det er at lave en ny funktion, der hedder dist, som egentlig beregner afstanden mellem det punkt, vi ser på lige nu, og så det punkt, vi har fået givet her. Vi kan bruge norm, vi kan også bruge Pythagoras direkte. Det tror jeg egentlig, jeg gør. Så vi skal bruge vores x-koordinat minus 8, fordi det var x lige 8 heroppe. Den skal i anden plus, så vores y-koordinat minus 1, den skal også i anden. Så nu har vi en ny funktion, der uanset hvad vi, hvilket tidspunkt vi sætter ind, så siger den, hvor langt er der til det her punkt. Så kan jeg prøve plot-funktionen, og så kan jeg se, jamen, hvornår er den minimal. Det ser den ud til at være omkring t lige halvanden eller noget af den stil. Så, så kan jeg se find root, eller find minimum. Det er den, jeg skal bruge. Og så får jeg at vide, at den mindste afstand, det er omkring 6 meter til 1,377. Og det jeg så mangler at gøre nu, det er at finde ud af, hvad er positionen på det her tidspunkt. Og der mangler egentlig bare at indsætte tidspunktet i min parameterfremstilling, og så har jeg positionen, som der kommer ud af det. Så det jeg gør her, det er at jeg tager den anden værdi af det, der kommer ud fra find minimum, altså den her del, og sætter ind i fx af t og fy af t, og så får jeg at vide, at på det her det tidspunkt er jeg i koordinaterne 8,7 osv. Så langt så godt. Så har jeg egentlig lavet alle beregningerne, og nu mangler jeg at få skrevet det sammen til en pæn løsning på opgaven. Så
Så er det ellers bare at kopiere teksten ned. Og nu skal jeg lige starte i et tekstfelt, fordi så ser det fornuftigt ud. Det er lidt med at tegne banekoden. Så kan jeg skrive, at banekoden er vist herunder. Og så skal jeg egentlig bare have kopieret min graf ind. Sådan der. Og så kan vi så prøve at sige, at find hastighed, acceleration og størrelse af kraften til tidspunktet 1. Jeg kom lige i tanke om, at det er fint at skrive, hvordan det er, man har opnået et eller andet resultat. Så for at vise banekurven, så har jeg lige skrevet, at jeg har lavet det ved hjælp af parameterplot. Så kan jeg prøve at se på delopgave B. Der skal vi have lidt hastighed, eller lidt om, hvordan vi har fundet hastigheden, accelerationen og størrelsen af kraften til det her lidt tidspunkt. Der kan jeg så skrive, at det benyttes, at hastigheden er den første afledte af parameterfremstillingen. Og tilsvarende er accelerationen den anden afledte. Så er det indsæt til i 1. Findes følgende. Og så har vi så hastighed. Så skal jeg lige have skrevet den op. Det må være den størrelse her. Og så. Så vil jeg lige skrive det som en vektor med sådan bare en 2-3 betydende cifre. Det andet det bliver næsten for voldsomt. Og så skal jeg også lige have enhederne på. Og hastigheden bliver målt i meter per sekund, så det er det jeg skriver ind. Og lad os lige se om vi kan komme op og fange den. Og det er så samme opskrift som før. Lige slipper af med ekstra tegn. Sådan der. Så har vi besvaret de to første dele af spørgsmålet. Så kan vi så begynde at beskrive, hvordan vi har fundet størrelsen af kraften. Og det kan vi gøre ved hjælp af Newtons anden lov, der siger, at F er lig m gange a. Når vi så sætter tallene ind, så får jeg så, at f er lige en eller anden størrelse. Og det var så det, jeg skulle have skrevet ned her. Det var den der. Og lige som det sidste, så skal jeg have sat den rigtige enhed på, og kraften bliver målt i newton, så det er det, jeg har skrevet ind her. Så har vi fået svaret på de to første spørgsmål. Og så er det ellers bare at fortsætte med de to sidste. Så det får jeg lige sluttet af her med lidt kommentar, og ellers er der egentlig ikke så meget mere i det her. Så banekurvens længde findes ved at integrere over farten.
overfarten af partiklen i tidsrummet af bevægelsen. Så langt, så godt. Og det vil jeg så gerne lige prøve at se, om jeg kan få skrevet op på sådan lidt mere matematisk. Det vil jeg have fat i her. Så fra minus 6 til 6. Og så skal jeg lige have den der kvadratrod ind. Sådan der. Og så x-mærke. Og så y-mærke. Igen. Og så dt. Og størrelsen af det her udtryk havde vi så fundet til, der den her størrelse 82. Så er det så godt. Jeg får lige sat enheder ind. Og så til sidst en kommentar om, at denne længde passer godt med parameterplottet. Så en lille kommentar om, at parameterplottet siger, jamen, at kurvens længde mindst må være 60 meter, da kurven går fra det og det tilbage igen, og vi får en lidt højere værdi. Sådan. Og så er vi egentlig ved at være færdig. Så mangler vi at tage den sidste. Så først opstiller vi en funktion, der giver afstanden fra partiklen til punktet, som funktion af tid. Og så vil jeg lige indsætte plottet. Og inden jeg indsætter plottet, så har jeg nok lyst til at ændre lidt på det. Hvor var det? Det var henne. Det var der. Fordi jeg vil lige have skrevet, hvad der er på akserne. Så vi har tid her, der bliver målt i sekunder, og så har vi afstand, der bliver målt i meter på den anden akse. Sådan der. Og så har jeg noget, jeg kan kopiere ind. Sådan der. Så langt, så godt. Så mangler vi at finde minimummet ved den position. Det præcise tidspunkt, hvor afstanden er minimal. Hvilket er ved TLI, og så skal jeg lige have skrevet det tidspunkt, man finder ud. Og så bare som bonusinfo, så kan jeg skrive, at afstanden på det tidspunkt i øvrigt er de her 6 meter.
Og så mangler jeg det sidste. Altså jeg skal lige have givet koordinaten til det sidste punkt. Sådan. Så er jeg færdig med at svare på opgaven.